Hej og velkommen til denne video. I dag vil jeg prøve at spise mad. Så hver ene tirsdag, så kommer der mad tirsdag. Og det er min mormor, der laver det her lækre mad. Så hver eneste tirsdag laver en pandekære, vafler eller boller. Ja. Jeg kan faktisk se den. Hvordan går det med pandekærne? Det går fint. Er du klar til en mere, eller hvad? Ja, hun er meget sød. Nå, jeg har altså bare ikke fået spist. Prøv at tage en god en her. God brun en her. Det er meget godt. Det er mega godt. Men så skal jeg være, at jeg skal lave udenfor om mandagen. Ikke tirsdag, for jeg hører indenfor. Så uanset skal jeg have spejder. Der er vel meget sur i. Det er vel god. Men nu skal du like og stå ned i det. Og husk den. Ja. Eller bare skriv, hvad vi skal lave udenfor på lommevejen eller noget andet. Og jeg har lige fået 2 abonnenter, likes, i dag. Så er det mega lækker. Det er også lige her. Så bare lige noget derude. Men jeg smider udenfor. Så tak. Jeg spørger lidt om, hvor det er udenfor, så er det bare lige her. Godt bliver. Ja, du ved at optage video. Ja. Men vil du med ud? Ja, tak. Hvad har I i morgen? Vi har fridag. Ja, det har I. Og det er grundlovsdag i morgen. Ja, det er det. Det er der, hvor men det er også der, hvor der valder første dag, og det, det er der. Ja. Hvorfor kan du ikke forklare det? Hvad? Hvorfor kan du ikke forklare det? Jamen det er rigtigt, det er grundlovsdag, og det er fars dag. Og det er fordi, det er grundlovsdag, at vi har fri i morgen. Ja. Ja. Så i morgen kan jeg få op til en video. Det er ja. I morgen kan jeg faktisk op til en video. Så det er blevet bare lækkert. Jeg kan bare klare, hvad jeg sagde. Jeg kan faktisk optage en video, men ikke sådan en. Jeg kunne plejer til at... Hvis jeg ikke vil have grundlovsdag i morgen, så skulle vi have. Så går jeg faktisk til spejder. Men jeg vil gerne sige tak til de 2, der har liket. Tusind tak til dig, Vic, og dig, Alexander, fra min klasse. Vic fra den sidste video, jo. Men Alexander, du skal skrive, hvis vi også vil have Alexander med en video. Måske i morgen kunne vi få Alexander med. Men jeg ved ikke. Nå, men vi ses.